Hvorfor udskriver du så ikke valg? Fordi jeg skal holde julefest. Godnat og sov dårligt. Lars Lykke holder julen i år. Det er måske var sidste gang på Marienborg. Hele regeringen skal komme, og de skal have det rigtigt hyggeligt. Lars har slagtet gåsen, hun er ind i ovnen. Det er hende, der ikke vil stemme for finans. Lige engang er der intet i den her regering, der dur. Lars sukker og bliver lidt trist, mens Karen Ellemann er ved at tage gift. Troels Lund Poulsen er ved at blive sur. Han vil have sin gave nu, og det skal være et ur. Lille Lars vil nu Socialdemokraterne, SF og Dansk Folkeparti, ja, de gik i regering sammen. Ja. Så ville det eddermame blive en barnlig regering. Hvorfor det? Jo, så ville den jo komme til at hedde SFO-regeringen. Deres radio blev bragt i selvsving af Oliver Zahle, Jens Korse, Lars Ledoux og Peter Lovs. Undskyld.